Velkommen til WingTsun. WingTsun er Danmarks ældste WingTsun-skole, og jeg er Allan Jensen. Jeg er chefinstruktør for WingTsun Scandinavia, og jeg har trænet og undervist WingTsun i mere end 45 år. I denne video vil vi demonstrere vores fight-træning fra begynder til mester. Formålet med kampkunst er i sidste instans selvforsvar. Og når vi er i en konfrontation, så skal vi ikke reagere på, hvad modstanderen gør, men på den afstand, han er. Når modstanderen rykker ind for at angribe os, laver vi vores modangreb. Og vi bliver ved med at angribe modstanderen, indtil vi har enten fået en destruktion eller en kontrol. Begynderniveau træner vi mod simple angreb og kombinationer, både med ben og arme. På mellemniveau træner vi alt, hvad vi har lært i vores chisao, men nu sætter vi det ind i en latsao-øvelse, som øger stresset en hel del. På øget niveau begynder vi at lave situationer udefra, men vi har nu et rollespil, så den ene kan i princippet gøre nøjagtigt, hvad han vil. Den anden bruger sin Wing Chun. Når vi er oppe på det avancerede niveau, så begynder vi at have to, der vil lave det, de allerhelst vil, og det er selvfølgelig Wing Chun. Derfor bruger vi beskyttelsesudstyr. Nu nærmer vi os fighter club niveau. Det vi ønsker er ikke lange slagudvekslinger, men vi ønsker maks 5-10 sekunder situationer, fordi det er selve åbningen af kampen, der er det mest givende for os. På teknikerniveau har vi nu situationer, hvor det kan være en lille smule ubehageligt, hvad der sker. Så det, der sker her, det er, at vi måske har flere modstandere. Vi ved måske ikke nok, hvad der sker, eller vi har placeret os i en dårlig position og skal starte fra den dårlige position.